Ej, du lugter af lort. Nogle gange, når jeg keder mig, lader jeg som om jeg er lort. Haha, bæn mig her og lort mig der. Lort, må jeg godt prøve din lortebil? Ej, altså kom. Ej, så stopper du alt. Tag nu den her. Tag den så. Nu tager du den altså. Nu tager du. Afføring. Tag den. Tag den så. Nu. Afføring. Afføring. Lort. Afføring. Jeg er simpelthen så træt af den lort. Den kommer bare og spolerer min dag ind og dag ud. Det er kraftedme utroligt. Jeg er afføringsdyr. Afføring. Har nogen spurgt skidebokserne? Hey, har du? Afføring. Hvorfor siger du sådan noget til mig? Jeg kan lide tynd skid. Jeg kan nu bedst tyk lort. Jeg kan lide tynd skid. Nå, men jeg kan lide tyk lort. Nej, du kan lide tynd skid. Nej, altså tyk lort. Tynd skid. Afføring. Afføring. Det er lort. Så stopper du alt. Afføring. Whip, whippity whip, whip, whippity whip, whip. Hvad laver du, lort? Giv mig din pubesaft.